Så er jeg så kommet i berøring med en ung mand, der her for et par dage siden forsøgte at tage sit eget liv. Men det er vel mere et psykiatrisk problem, end det er et kirkeligt. Er det ikke det? Han siger noget med, at det er Guds plan, at Gud taler til ham. Og jeg håber, at du måske kan trænge ind til ham. Har hun fortalt om hele dit projekt? Kun helt kort. Den indsatte må ikke røre ved dig. Du må heller ikke røre ved ham. Der sidder en knap der, du kan trykke på, hvis du føler dig utryg. Han er tilknyttet dit eksperiment. Det lyder lidt forkert, når du siger eksperiment. Hvad vil du gerne have, jeg kalder det så? Projektet. Målet med mit forskningsprojekt, det er at kortlægge følelsesmæssige og sociale kompetencer. Jeg har under et døgn tilbage på Katrinebæk. Det hele det skal afvikles. Det menneske med meget voldelig adfærd. De kommer sgu aldrig ud herfra. At jeg måske har fået startet et eller andet, jeg ikke kan styre. For mit vedkommende havde jeg ingen idé om, at en ung mand kunne få stor indflydelse på mit liv. Og så sagde jeg, nu tør jeg godt. Så forstår jeg sgu det hele. Som i Larsens team. Hvad er det? Giv mig en chance for at forstå det. Du kan ikke op så let, hva'? I er nødt til at tro på muligheden for udvikling. Det kan godt være, at I er skide ligeglade med det her, men det er jeg ikke. Jeg vil bare gerne hjælpe ham. Jeg vil bare gerne hjælpe ham. Det er Larsens team. Den sidste time. Det er der, alt kan ske.